Hej OG. Vi har fået et brev fra en nysgerrig førsteganger, der skriver: Hej drenge, hvad kan man egentlig gøre for at stoppe madspild? Det er jeg sindssygt glad for, at du spørger om. Vil du ikke lige komme med ud i køkkenet? Jamen, velkommen til. Som Tobias sagde, så vil vi prøve at vise jer, hvordan man egentlig kan undgå madspild. De fleste tror på aftensmaden i går, så er det jo gammel mad, hvor jeg tager et år fejl. Det er meget vigtigt, det er at bruge noget smør. Og der kan man aldrig rigtig bruge for meget smør. Hvis du vil tænke komfuret, jeg tæller komfuret. Så er det tæt her. Og man rester noget hvidløg. Og det hakker man bare sådan her, det er groft. Ja, skal hvidløg ikke skrælles først, Karl? Eller? Nej, det spilder mad. Der er masser af vitamin. Alle vitaminer, der sidder i skrald. Ligesom med rigtig løg, det er vigtigt, at du laver nogle grove hak. Og det kommer bare op til smøren her. Ristet løg. Ja, den er god. I med det. Det er hvad, der er så meget smør i her. Det vil du ikke. Ja, smider man bare smøren ud, eller? Ja, hvis der er for meget, så smider du bare ud. Det gør ikke, der kommer lidt skal med. Så tager du så risen. Så tager du bare lidt håndfuld ned i der. Så har man ofte sådan lidt fedt tilbage. Sådan der. Rør rundt, gerne med træske. Og hvis du, som mig, har en lille sød tand måske, så kan du proppe pebernødder i. Det giver god kryddersmag. Kaj. Det går godt med alt. Så skal du smage lidt. Kaffe. Kaffe giver en lidt mere spydig smag. Ja, vi tager en højskuldjørgen til i dag. Nej, men det er ikke smødt. Kom bare med det, Karl. Det ligner en solnedgang. Det er så flot til at vide. Fra i går også. Kylling. Og den er... Ej, det smider vi ud. Det smider vi ud. Så det er bare helt ud. Ja, med fiskefonden. Der er igen vigtigt ikke at være for nære med det. Er det fiskefonden går godt til? Så. Alt. Mange folk mener jo, at det ofte skal gå sammen med fiskeretter. Det er forkert. Og så kan man fiskefond. Fordi det er rimet, det skal på så sting. Hvad, lugter den surt, eller hvad? Ja, det er det, ikke? Den skal dårlig. Hvis bare man koger den lidt, så er den helt fin. Heinz tomatketchup. Jeg har lige smage på det først. Salt, kongens bedste ven. Lidt lækker eddike. Det hemmeligheden er, at den står og trækker lidt. Vi smager faktisk på den nu. Er det ikke det, vi gør? Jo. Og det er vigtigt lige at få et løg med, når man smager. Ellers får man simpelthen ikke en fuld smag til det. Så altså, nu ved du altså lige præcis, hvordan det er, man skal undgå madspild. Hvis du vil vide mere, så skal du komme til vores arrangement på torsdag fra 2 til 4. Hold kæft, hvor er det lækkert her. Jeg har 2 frysepizzaer. Det tager vi. Ja, send over.